Så kommer han langt ind. Man kan se, at hele min ryg er inde på maven af ham. Han samler fingrene, han låser fast, lukker albuerne ind og trækker albuerne tilbage, ligesom når man kører et row. Sådan, at hele min ryg er fuldstændig mast op af hans, på hans overkrop. Det betyder, når han begynder at løfte mig, jo mere af mig, der er ind mod ham, jo sværere er det for mig at begynde at ruske mig fri på den her måde, fordi at jeg sådan set bare hænger fast på ham. Hvorimod, hvis det var et løsere greb på den her måde, så er det nemmere for mig at begynde at ruske mig ud, hvilket gør det sværere at løfte.